Hej og velkommen til Happy Food Forest. Mit navn er Boris Wortmann. I dag vil jeg dele lidt af nogle tanker med jer, nemlig om, hvordan hænger det egentlig sammen, hvordan får vi skabt sund jord og sunde planter, eller er det sunde planter og sund jord. Så er det et økosystem og dermed et komplekst system, det vil sige, der er rigtig mange afhængigheder. Så hvad der virker et sted, virker ikke nødvendigvis et andet sted. Så vi har en stor udfordring i at lave masser af forsøg og se, hvad virker i hvilke omgivelser. Når jeg gerne vil fortælle lidt om plantesundhed, så er det fordi sunde planter og sund jord ligesom hænger sammen. De er et økosystem, der hænger sammen. Uden planten vil mikrobiologien ikke virke, og uden mikrobiologien virker planterne ikke. Så man kan jo snakke, hvordan skaber vi sund jord? Men der er nogen, der også udfordrer det og siger, jamen er det sund jord, der giver sunde planter, eller er det sunde planter, der giver sund jord? Og der kommer der spændende nye input fra John Kempf, som henviser til Olivier Husson, om hvordan vi måske med fokus på planterne kan få skabt, så det er sunde planter, der skaber sund jord. Og det kan man have mange holdninger om, og man kan også i sidste ende sige, at var det hønen eller ægget, der kom først. Men det interessante for mig, som har arbejdet meget lang tid med effektivisering af komplekse systemer, så er vores feedback loop afgørende for kvaliteten af det, vi gør. Hvor i et kompliceret system kan vi bare nedbryde alle ting, vi skal gøre, og gøre dem så perfekt som muligt, så er det teoretisk den bedste måde at opnå kvalitet på. Men i et komplekst system, og her defineret som, at kompliceret er svært at forstå, komplekst er svært at forudsige, fordi vi for eksempel har mange afhængigheder, og tingene afhænger mere af konteksten, end det vi måske selv har at gøre med, så siger man at man skal bruge en helt anden værktøjskasse, som handler om at lave løbende forsøg og hele tiden justere ind. Det er der, vi har begyndt at snakke så meget agile management i softwareudvikling, altså den iterative model. Fordi evnen til at sanse, hvad sker der, og hurtigt at kunne reagere, er pludselig det, der er afgørende, om vi har god kvalitet. Det kunne jeg snakke en hel masse om, men det, jeg synes er spændende, er jo, at vi i stedet for at måle kvaliteten af jorden, som kan være meget svært at se en eller anden form for udvikling, så er det, John Kempf for eksempel foreslår at lave plant sap analysis, altså plantesaftanalyse, og finde ud af, om planten har de rigtige mineraler til at opnå den fulde plantesundhed. Så det vil jeg gerne lige kort fortælle, hvad han snakker om. Og han snakker om en lille pyramide med 4 lag, og de 4 lag er, det første er fuld fotosyntese, nummer 2 er fuld proteinsyntese, og så kommer evnen til det er at skabe lipider, altså fedt, og så er det sidste toppen, det er så, at planten også faktisk kan udsende afvisende stoffer over for sygdommen. Jeg vil ikke gennemgå det hele, men bare give lidt et indtryk af, hvor udfordringen hos os lige nu ligger, fordi vi er stadigvæk i en jord, der skal forbedres. Og det er, hvordan opnår vi fuld fotosyntese. Og hans hypotese, som vi skal prøve at undersøge og finde ud af og opleve på egen krop, det er, at mange af vores afgrøder kun kører med 30% af deres genetiske kapacitet af fotosyntese. Og vi ved i dag, hvilke 5 mineraler, der skal til for at øge den. Og det giver mening for mig, at alle de andre processer, der er ovenover, de kræver energi. Det er byggeproteiner, det er at lave lipider, og det at lave stoffer, der kan være afvisende, koster energi. Og det kan kun komme fra fotosyntesen, og hvis den bruges for meget på jorden, så bruges den jo ikke på planten. Så det, at vi kunne skrue op for fotosyntesen, det synes jeg er en spændende ting. Og jeg kan vide, hvem af jer, der måske har et indblik i det, eller har nogle erfaringer, så er jeg meget åben for at høre, hvordan I gør, og om I måske har haft lignende tanker. Jeg håber at høre fra jer,
Tak for din opmærksomhed her og nu, og dejlig dag til dig. Hvis du kan lide, hvad du har hørt eller set, så like eller abonner på vores kanaler på Facebook, Instagram og YouTube under Happy Food Forest, eller kom med en kommentar. Det vil glæde mig meget at høre fra dig.